sparker den ud. Michael væk. Din mobil går i stykker, hvis der kommer vand. Er der ikke midler dernede? Nej, der er sgu da ikke. Er det koldt? Jo, kast. Godt kast. Åh, er der krabber? Hold op, kæft. Åh, det er kæft. Jeg må snart til med min bukser og højt op. Åh, det er så godt tage et godt leje. Åh! Så for helvede!